Vi står nu ved Tirpitz-bunkeren, som er under Varde Museum, og som er en del af den store Atlantvold, som strækker sig fra Nordkap i nord og så til den spansk-franske grænse mod syd. Og det var et stort vestvendt forsvarsanlæg, som tyskerne havde bygget til forsvar mod vestmagterne. Tirpitz-bunkeren er så en af de mere velbevarede størrelser, og det er også en af de helt store, som vi har i Danmark. Og der er der for en gang skyld mulighed for at komme ind og se, hvad det er for en mystik, sådan nogle bunkere, de kan rumme. Og her valgte man Tirpitz, fordi Tirpitz ligger på et af Danmarks vestligste punkter. Og så havde man nogle så store kanoner, at man kunne dække området helt op til Nymindegab og så ned helt til sydkysten af Fanø. Og Esbjerg var jo et af, kan man sige, et af byområderne, som man frygtede kunne blive stedet for en allieret landgang. Og derfor var det vigtigt at få Esbjerg beskyttet. Mange kender selvfølgelig bunkerne fra Olsenbanden i Jylland, hvor at, der var en generalens skat, og sådan nogle film, populære forestillinger, der har selvfølgelig sat sin spor i danske bevidsthed. Og derfor er der, kan man sige, om de her bunkers omgærs med en vis eventyr og mystik. Og her kan man så få syn for sagen. Her er der mulighed for at komme ind og se sådan en bunker, hvordan den ser ud, og hvordan det var meningen, den skulle have set ud. Udstillingen, der kan man se, hvordan sådan bunker var indrettet. De er meget spartansk indrettet. Sådan er det, når man laver alting i beton. Man kan få en fornemmelse af de rum, der er i den, hvordan ammunitionsdepoterne har ligget, hvordan mandskabet har kunne gebærde sig derinde osv. Man kan få noget information om, hvad der ligesom var organisationen bag det her store byggeri, der nærmest holder sammenligning med den kinesiske mur i udstrækning. Man kan få noget at vide om historien, så man bliver klogere på, hvorfor at vi i Danmark har alle de her bunker smidt på vores strande. Hvis man derimod har lyst til at tage bunkeren nærmere i betragtning og tage nogle flere i betragtning, så er det også muligt at finde nogle ture. Vi har nogle naturvejledere, som laver ture rundt i landskabet og fortæller om bunkernes historie, og også om historien her langs Vadehavet, altså en kombination af de to ting. Og hvis man er interesseret i det, så er man meget velkommen til at kontakte museet i Varde, så skal vi nok hjælpe med at finde nogle ture.